Hej, jeg hedder Sten Kræmer, og jeg vil gerne vise dig, hvordan du bruger kullet fra Kulsort.dk til at få noget endnu bedre drikkevand. Når du får kulstangen fra Kulsort.dk, så ser den sådan her ud. Der er lige lidt, du skal gøre, før den er helt klar til brug. Først skyller du den af i koldt vand fra hanen. Grundigt. Ikke noget med at bruge sæber den slags. Så er asken væk, og så er den klar til brug. Når du har skyllet kullet, så skal vi have det kogt. Du tager en gryde og hælder koldt vand i. Det er vigtigt, det er koldt vand, fordi du risikerer, at kulstangen den brækker, når den bliver kogt. Risikoen er større, når det er, at den kommer i varmt vand. Det gør ikke noget, hvis den brækker, udover at det ser selvfølgelig pænere ud med en hel kulstang. Du sætter gryden på komfuret, og når så det koger, så skal det koge i 7-10 minutter. Så er kulstangen fuldstændig klar til brug. Når kullet det er færdigt med at koge, så tager du det stille og roligt op og lægger det på en tallerken på et stykke køkkenrulle, og dækker det til med et andet stykke køkkenrulle, og så kan det stå der og køle ned, indtil det er klar til at blive brugt. Når kullet er kølet ned, så er vi klar til at putte det ned i en karaffel med vand i. Sådan der. Og nu skal den bare stå der og arbejde i 2-3 timer, så er vandet klar til at drikke, og rigtig, rigtig lækkert.